Her sidder jeg med vores servicesæt fra Isabella af. Det her servicesæt, det er kommet i nye farver her til den kommende sæson. Og det er vores Natura servicesæt, som består af fire dele, som der står her. Kan købes enten i et sæt med, til fire personer, eller i et sæt med to personer. Og ellers så kan man, hvis man har lidt ekstra af kaffekopperne, så kan man købe fire kaffekopper løst ved siden af. Sættet her, det består af en dyb tallerken eller morgenmadsskål, om man nu vil kalde, hvad man nu vil kalde det. En lille morgenmadstallerken eller desserttallerken, og det der er, det har vi vores Isabella logo her i, og alle delene er med den her plastik i bunden, som gør, at når det står på bordet, jamen, så bliver det stående, så glider det ikke sådan så let. Og ellers er der en stor aftentallerken, og igen også har vi Isabella logo bagpå, og den her kant her om bagpå, som gør, at tallerkenen ikke glider. Og sidst men ikke mindst, så har vi kaffekoppen her. Men altså, det er vores Natura servicesæt fra Isabella af, som består som sagt af en stor tallerken, en lille tallerken, en skål og en kaffekop.